not that. Er vi tilbage ved hundespunktet? Har du tænkt over det? Ja, vi er faktisk samme sted, som vi sidst holdt en lille update-video. Men det er sjovt, nu skal vi så i en anden retning end sidst. Ja, det bliver spændende. Ja. Endnu mere style. Masaré hedder det. Ja, Masaré. Ja. Og drengen er altid med. Masaré. Masaré, is this grad? Ah, her er vores... Ja, because you have climbed the last 3 years ago and the Roda di Vael, the big one. The second one is the Roda del Diavolo, and we climb that grad. Yeah, perfect. Okay. Og det vil sige, det bliver rigtig vildt. Det vil sige, og det helt store mål på turen er så til enkelt udskudt. Udskudt tid. Det var nogle årsager, som ikke rigtig havde indflydelse på. Naturen. Ja, præcis. Den har altid det sidste år. Hvad var det? Jeg sagde faktisk til ham, at man, bjerget er kvinden, og vejret er manden, og man driller nogle af dem, så er man på skider. Man skal ikke lægge sig ud med de forkerte ting. Nej, præcis. Nej. Jamen, siger du, Jesper?
torden og lynhjelm. Vi startede med hele pakken. Solskin, torden og lynhjelm. Ja, der var åndssvagt. Og vores guide blev sådan et. Faster. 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 And not too stressed. No, no. We have okay. To go. But thunder is coming. Til sidst, så var den 1 km ikke torden eller sådan. Ja. Nej, det var vildt. Så vi fik det hele med sol og regn. De er en lille smule øm i stikkerne. Ja, ja, men vi var også lige på hårdt. Ja, lige på hårdt. Det var altså hårdt. Det var hele pakken fra day one, du. Det kan ikke være bedre. Jeg tror, jeg skal have mig en lille suppe til vores spotte. Jeg tænker alligevel, vi skal slampe lidt af her, når vi kommer ind. Skal vi ikke ud og træne, eller noget? Nej, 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 nej. Okay. Det var vildt, man. Det var vildt. Ja, fandme godt. Det var sindssygt bedre. Sygt mange mennesker her, der er lige før stormen heroppe. Ja, ja. Så Jesper. Ja, vi fandt ud af, at vi havde kriterie. Vi døde ikke. Nej. Vi fik alle elementerne. Vi er totalt gennemblødte og startede her i sol, og nu er vi gennemblødt hele. Og vinden, den er, ja. Det er sgu fedt. Ja. Og, der viste, og det lynede også. Så guiden sagde til mig, vi skal altså ikke være med i de der hjerne. Ja, det lyner. De lyneoplevede. Skal ikke holde sådan noget. Det er hjerndød, altså. Ja. Nå, men det gode er, at... Det gode er... Nej, det gode er faktisk, at vi skal hjem til vores lækre hotel, hvor der er spager helt lort. Det skal vi ikke simpelthen have stænger op og lige... Restituere. So, Tony, any comments? Så, så er vi klar igen. To. Ja, jeg var faktisk en ret god dag i går. Veluvide, ja. Men pissegod dag. Pissegod. Og vejret starter ligesom i går, så vi ved, hvordan det ender. Ja, det pissegod. Men det står der faktisk også, det skulle ikke. Ja, vi kan ikke undvære storm. Det vil sige, at vi skulle være her 7.45, og vi er synes, her 7.45. Ja. Jeg synes måske, jeg ser sådan ud, som jeg trænger til noget at drikke, men det gør vi jo ikke. Ja, du bliver lidt tager vi nye super smarte. Prøv at se, jeg er jo super. Nu kommer det til at gå stærkt op af. Fyrste drenge, de vil gerne have penge tilbage. Ja, vi vil se på toppen. Ja, jeg vil sige stemme. Teams approach her. Hvad ved jeg? Jeg kan ikke engang sige, hvor vi er langt dernede. Ej, hvor er vi fra? Det var frisk. Okay. Det var fandme godt. Thank you for being so patient. Ja, vi har det. Siger det så? Der er noget ved toppen, hva'? Til hvad sagde du? Du kan ikke engang se ned. Nå, kæft, det er crazy. Det er crazy. Woo! Jeg må sige, at vores guide, Antonio, han har styr på det. Han har styr på det, han gør os gode. Ja. Always move your feet, small steps. Yeah. Keep the road along the wire. Don't look down. Kom.
så er det levet. Onsdag morgen, Jesper. Er det? Ja, onsdag morgen. Det er sidste klatredag. Sidste klatredag, og vi er tidligt oppe, fordi at, vi skal langt i dag og langt væk, og udsigten er stadig fuldstændig sindssyg. Og jeg har ikke ret meget ondt i benene. Hvad med dig, Jesper? Nej, slet ikke. Det opererer vi ikke med. Nej. Der er ingen smerte. Ingen smerte. Altså, der er for mit vedkommende en rød negl, men det må man tage med. De er grove igen, viser det sig, har vi hørt. Ja. Og det, en anden øvelse i dag, det er så at undgå at blive køresyg, Jesper. Ja, lige præcis. Fordi der er godt nok mange hårde øvelser. Ja, men til gengæld, Jesper, så i aften, ikke? Så skal vi ikke hjem. Så skal vi videre. Ja, det er rigtigt. Vi skal ned og videre. Og på lidt af udsigten er det helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Ja, vi ses der, vi er ude på den. Okay, ja, det går. Snører os ind der. Mange vigtige knop. Det er det vigtige knop. Ja, vigtige knop. Faktisk det knop, der helst skal sidde bedst. Ja. Og vi er klar til at gå op. Hvad tænker du, Jesper, om dagen? Men vi har startet hårdt. Der er allerede godt med varme på og puls, så det fungerer bare. Det fungerer bare, ja. Og vi er heller ikke selv køresyge efter køreturen, så det er godt nok. Det er nice dance. Ja, så lige i morgen, ja. So, Antonio, you're ready for today? Always ready. Hey, Jesper. Med toppen. Er du tilfreds? Tilfreds. Det var tre virkelig sindssyge dage. Level. Det fik du. Så mangler en nedtur. Ja, den er den der. Den går bare ned. Men altså, et skridt. Jeg har... Det bliver meget, meget spændende at se GoPro optagelse. Ja. Fordi at bare negligere alt det der stønne og... Og det der store rør, der danser rundt, ikke? Ja. Store rør, der danser. Det er totalt. Det skal I bare se bort fra. Ja, det må være sådan. Ja.
Sidst bunden. Sidst bunden. Mind the rocks. Ja. Så bliver det onsdag. Onsdag. Og som vi snakkede om tidligere, vi skal ikke hjem, vi skal videre. I stedet for, at vi skal hele tiden op, nu skal vi ned. Yes, og vi er ved... Jeg er glad for, at du kører, Jesper. Jamen, det er, jeg er ved at gøre klar til de 147 hårdnåede sving. Ja, 147. Jeg tænker, hvis du kører det rigtig hurtigt, så kan det være, at vi sådan lige kan få rystet frokosten på plads, ikke? Jo. Fordi... Sige, de første 200, vi tog, det har allerede sat til præg. Ja, det kan vi. Det var en god køretur. Ja, god. Men nu er vi klar. Ja, bror, det var en fantastisk tur. Det var så vildt, og det var helt vildt. Det, man kan slet ikke beskrive det. Nej, det kan man også ikke. Faktisk, det var hele pakken igen. Vi fik hele pakken. Ja, vi fik hele pakken. Det er fandme dejligt. Nå, så nu sætter vi den i gear, og så kører vi. Put foden til pedalen, eller hvad det hedder, ikke? Jo, og så...